Hallo. Ja, vi giver lige folk et par minutter, inden vi begynder. Hvis du kigger i gældchatten, så er der et link. Det kan jeg også. Jamen, halløj. Ja. Ej, bliver jeg stream-snipet nu? Nå, jamen lad os da begynde. First of all, tag mute mig på TS, så I kan følge med på streamet i stedet for, og så kommer I til at høre mig 2 gange, og så kan I ikke følge med og sådan ting. Så det er meget fedt. Så tag mute mig herind. Det skulle gerne være her. Ja. Ja, det er, det er sgu helt korrekt. Det er den næst sidste. Nå, jamen igen, velkommen til. Og der bliver selvfølgelig bare stillet spørgsmål, som man har lyst til at vejen igennem. Det er first time, at jeg nogensinde skal gøre det her live, så det bliver meget sjovt. Men jeg kommer til at gå igennem LVI. Hvis der er ikke nogen af jer, hvis der er nogen af jer, der ikke har LVI, så er det lidt waste of time, i hvert fald for det meste af det, eller noget af det. Øh, men sådan det. Så kommer der en masse week hours og DVM og så videre bagefter. Øh, men ja, vi starter med LVI. Først of all, der kommer en lille smule filosofi omkring, hvad godt UI det er. Øh, et godt UI kan selvfølgelig være mange ting, og det er selvfølgelig meget personal, hvis man kan kalde det det. Øh, men først og fremmest skal du tænke på, hvad har du brug for? Altså, hvad er vigtigt for dig og din rolle i et raid? Hvis du healer, jamen, så er det sgu vigtigt, at du har et godt voodoo. Så er det ikke vigtigt, at du har raid frames, fordi du har det på dit voodoo. Øh, som DPS er det vigtigt for dig, at du kan se dit player frame og dit target frame. Er det samme vigtigt for dig som healer og som tank? Igen, hvad er vigtigt for dig? Og det er sådan set der det hele essentielle i et UI det ligger.
Nu er jeg på min Aura, så jeg vil selvfølgelig have fokus på det. Og som raid leader er der en masse andre ting, men det vil jeg ikke komme ind på. Men først og fremmest, så er det uidet, vi skal til. En ting det er, at man skal lade være med at sætte alt mulige steder rundt i siderne. Fordi at jo mere du kommer til at flytte dine øjne, jo sværere er det, eller jo nemmere er det at misse, hvad der foregår midt på din skærm. Så altid sørg for at have fokus på midten af din skærm. På det, der er vigtigt i hvert fald. Som Rory DPS, der synes jeg for eksempel ikke, det er vigtigt at have mine target og player frames specielt store, fordi jeg behøver egentlig ikke at holde øje med mit eget liv, det gør mine healers. Og igen, mit target frame behøver jeg egentlig ikke at holde øje med, det er jo bare bossen. Så det er jo egentlig ikke vigtigt, i mine øjne i hvert fald. Men først og fremmest skal vi have sat det op. Og det gør man ved at trykke /LV i, som I nok ved. Toggle anchors, og så ellers bare give den gas. Men det vil jeg egentlig også komme ind på lidt senere. Først og fremmest skal vi have gang i selve tingene. Men I kan se her, hvor jeg sætter min target og prayer frames. De er ikke centreret på min skærm. De gør ikke noget for mig endnu. Så jeg vil starte med min action bars. Der har vi bare 1, 2, 3, 4 og 5. Hvor pokker er mine 4 og 5? De er herude. Hvor er min bar 2 hen? Jeg kan ikke finde min bar 2. Nå. Jamen det er jo meget fedt. Jeg har ikke nogen bar 2. Hvorfor er den ikke det, altså? Sådan. Det var utroligt. Det var utroligt. Nå. Det jeg så gerne vil have, det er at igen. Jamen jeg har gjort det. Jeg kan godt lide, og igen det er jo meget personal, jeg kan rigtig godt lide at tingene er små. Min week hours og så videre vil typisk være 25x25, hvilket er meget lille. Igen, fordi jo mindre tingene er på din skærm, jo mindre forvirret er du. I min optik i hvert fald. Så jeg vil have styr på, hvilke bars jeg gerne vil have. Jeg kan godt lide at bruge dem alle sammen, faktisk. Men 2 af dem vil jeg typisk gøre sådan, at jeg ikke kan se. Så first of all, button size, så vil jeg finde størrelse på dem, jeg godt kan lide. Det bliver en 25, og så laver jeg alle til 25. Og igen, bare stille en masse spørgsmål, hvis der er noget. Nu er alle sammen 25-25, så skal alle sammen lige være 12 buttons. Det kan jeg godt lide. Og bruger du så er der rigtig mange ting, der er rundt omkring på din skærm, når du laver anchors. Men igen, som I kan se, så er der sådan en dejlig kryds. Din character står i midten af det hele. Så sørg for, at tingene igen er dejligt placeret i midten. Jeg kan godt lide, at mine bars er lidt over bunden på mit LUI. Nu ved jeg ikke, om I sidder og leger selv undervejs med det. Men det kan man jo gøre, fordi jeg kommer til at sidde og gøre det.
Hvorfor er den her ikke lige så stor som de andre? Ja. Men igen, 4 og 5, dem kan jeg godt lide, de er væk. Så der er der sådan en lille ting, der hedder mouse over heroppe. Den kan man trykke på. Det vil sige, de kommer kun frem, når jeg mouse over dem. Fordi der hvor jeg har, dem jeg har på 4 og 5, det er sådan noget som mounts og sådan nogle små toys og alt sådan noget, ikke? Så det er sådan lidt, jeg vil ikke sige ligegyldigt, men det er ikke nødvendigt for dit rayframes. Eller for dit ray GUI. Og igen en charting og sådan nogle ting. Så når jeg lige mouse over, jeg vil gerne lige have en charting op, så sidder den der. Men ja. Og så er det jo med at finde ud af hernede. Nu kan jeg så se, at jeg kommer til at gøre den her ekstra gang. Det var meget smart. Sådan der. Og så kan jeg også godt lide, igen fordi at når man rater, så skulle man gerne helst kende sin rotation. Man skulle gerne helst vide, hvor ens knapper de sidder henne, uden man behøver at kigge på dem. Og det kommer jeg også ind på, når vi kommer til at lave nogle week hours for. Så det jeg gør, det er at lave dem alpha down. Vi sætter dem på 45. Sådan. Nu er teksten bare på plads. De sidder, hvor de skal. Det er dejligt. Bum. Whoopty whoopty. Det næste, vi skal kigge på, det er vores bags. Vores bags, den ser sådan her, eller min bags ser sådan her. Det er sådan igen. Det er ret ligegyldigt, det også. Men det er dejligt. Hvor fanden er den her? Nu har jeg jo haft et uge i før, så nu ved jeg jo lige, hvordan tingene de skal være hen, hvor de skal være hen af. Sådan der, så er baggen også på plads. Bum, whoopty. Buffs and debuffs. Det er så her, det begynder at blive lidt sjovere. Vi springer lige tilbage igen. Lad os tage den ene gang hernede på LUI. General. Der er ikke så meget at gøre herinde under General. Det er også bare sådan, ja, hide top panel for eksempel. Bottom panel, den vil vi også gerne have væk. Ja, Vendor Grace, igen, optional. Media, behøver ikke rigtig gøre så meget. Minimap, sidder heroppe, den kan godt lide. Den kan godt lide, at den sidder helt oppe ved kanten. Sådan der. Så har vi vores Garrison Report. Det er den, I kan se her. Calendar. Og så videre og så videre. Der kommer til UI, så er der ikke noget, der bliver efterladt til tilfældighederne. Og så tænker jeg nok, Frederik, hvorfor sætter du dem så små, og hvorfor sætter du dem, hvor du gør? Jo, det skal jeg vise jer senere.
der er ikke så meget mere der. Chat. Vi kan godt se, jeg har 2 chats. Hvorfor har man 2 chats? Det er der ikke nogen som helst grund til overhovedet. Så vi vil gerne have fjernet den ene af dem. Vi vil gerne have fjernet den her over. Igen, den har vi ikke skid at bruge til. Og så kommer det til desværre, fordi det er ikke så altid, jeg gør det. Men den vil vi gerne have fjernet. Hvordan nu er lige, man gør det? Hvis der er ikke nogen, der kan huske det, så må man godt sige det. Der. Endnu en general. Hvor fanden kan jeg ikke finde det? Ah, ja. Yes. Og så kan vi også se, så sidder den her herovre. Den vil jeg også gerne bare lige herovre. Bum. Væk med den. Så vil vi gøre sådan her. Så har vi kun en chat. Det er fedt. Det kan jeg godt lide. Bum. Nu begynder det jo lige så stille at ligne noget. Nameplates. Nu er det her igen, som jeg snakkede om før. Nu skal vi selvfølgelig lige hen til... Nu flyver jeg lige lidt. Der er nogen, der bruger tidy plates og så videre. Jeg kan egentlig bare godt lide standard LUI. Det kan jeg rigtig godt lide. Det er fedt. Og igen, hvor meget er der brug for? Så kan man sætte tekst til. Jeg kan godt lide at have procenter. Bum. Power. Er det nødvendigt at have power? Spiller vi PvP? Nej. Castbar. Har jeg brug for castbar? Nej. Buffs? Nej, vi har ikke brug for buffs. Debuffs, det vil vi rigtig gerne have. Så kan vi nemlig se vores egne debuffs. Altså dem, vi smider på dem. Det er meget smart. Name, gider vi have et navn? Ja, det er ret nice. Level, også ret unødvendigt, medmindre du godt kan lide PvP en gang imellem. Så kan du godt lige se, er min target level 100 eller ej. Det er fint, Oliver. Jeg skal lige bruge en gruppe på et tidspunkt. Og nej, du skal ikke bruge din enemy castbar, og det fortæller jeg hvorfor. Nu sidder Oliver og skriver til mig i chatten. Det tror han, at han er smart, men det er han slet ikke. Det næste på det bliver skins. Det er også lige meget tooltip. Også ret lige meget, I kan se herude. Det er bare sådan lidt, ja, ret underordnet. Player frame, det er den her. Er den vigtig for os? Der tænker jeg jo så, nej, det er den ikke. Den er ikke specielt vigtig. Er det vigtigt at vide din power? Nej, fordi det finder du ud af på et andet. Altså, det bruger du weakovers til. Fordi så kan du sætte den andre steder, end hvor du gerne vil have den. Og så har vi simpelthen lavet højde. Jeg kan godt lide, at det lige er rundt, eller sådan noget heltal. Target frame laver vi samme størrelse. Sådan der, og der vil vi egentlig gerne have vores power. Vi vil gerne se poweren er. Men så kan vi lige gå herned, under health, power, height. Hvor meget behøver vi at se af den? Ikke specielt meget. Toggle anchors. Toggle head frame, fuck det. Det skal vi ikke bruge til en skid. Det er bare lort. Loot alerts, kan vi sætte alternative powers. Loot alert. Sådan der.
Og igen, vores spiller den er i midten af skærmen. Men vi vil stadigvæk gerne have det sådan, at vi ligesom kan... Bossbotten skal også godt lige at sætte lige over min action bar stadigvæk. Sådan der. Vi vil gerne stadigvæk kunne se vores player frames. Focus frame. Det var da tilt. Og igen, så kan vi jo lige gøre det, så det sidder fuldstændig spot on. Så skal vi lige op til noget lys. Og det er også smart, når man sætter weak hours op og frames og noget, det er, at man har et lys baggrund, så det er nemmere at se. Så tæller vi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Igen, har vi brug for targets Kasper? Nix. Hvad med dig? Focus frame, den kan vi godt lide at have her. Den sætter vi fuldstændig op af vores target. Men det er optional. Nu laver jeg bare, som jeg godt kan lide. Player Kasper har vi heller ikke brug for sin skid. Focus Kasper har vi heller ikke brug for sin skid. Væk med dem. Sådan der. Lost control button. Eller icon. Den kan man også sætte, hvor man vil. Jeg har sat den hernede på min mage. Men sætter den her i midten. Det kan jeg godt lide. Fordi, det kommer vi til. Det kommer vi til. Target frame. Kasper, væk. Men det er fordi, at jeg bruger quads. Og den er meget bedre at bruge, synes jeg. Og igen, så har du ikke noget brug. Du har ikke brug for din player Kasper, du har ikke brug for dit targets Kasper, du har ikke brug for noget som helst, fordi der har quads. Focus frame. Den laver vi lige så den er lille og sød. Det er ikke så vigtigt for os at vide, hvor fokus... fokus. Det er ikke den target, det er den vi skal bruge. Det er den jeg snakker om. Focus frame, den kan vi lige sætte under vores egen herovre. Under vores egen character. Sådan der. Target. Så skal vi så lige have fundet et eller andet sted. Target frame her. Og igen, brug tid på det. Brug tid på at sætte de tingene pænt op. Det gør det også meget flottere for jer selv. Boss-button, det er... Hvis du ser for eksempel på Iskar, så når du skal kaste øjet rundt, så får du den der boss-button. Så du skal klikke på target, trykke på din boss-button, og så sender han øjet videre. Og der er flere bosser, der har mechanics eller det. Yes. Det næste kører vi bare nedad på unit frames. Focus frame har vi lige ændret på. Party frames. Igen, hvor vigtige er party frames for os? De er sgu ikke specielt vigtige. De er faktisk ret ligegyldige. Især når man DPS'er, og det er DPS vi kigger på her. Men vi kan stadigvæk godt lide at have dem. Så det vi gør nu, det er at vi lige sætter højde og sådan noget på dem. Jeg kan godt lide, at ting er lidt små, fordi det er unødvendigt. Ja, jeg skal også bruge rate frames. Så det er sådan der, de ser ud. Så kan man lige sætte heal prediction på, hvis man er healer. Text item BMC's, health, frequent updates. Det er igen, hvis man er healer, ret unødvendigt også. Altså, Oliver, han er partyleder. Coloring
Class health, bum, så bliver de farver efter hvilken class det er, det kan vi også godt lide. Class backdrop, også ret unødvendigt. Use dead backdrop. Igen. Transparent, det kan jeg også godt lide. Så de bliver sådan små gennemsigtige. Health by value. Rate frames. Der kan man lige lave sådan display frames. Bum. Så får man dem op. Det er også ret nice. Igen. Hvis du bare er en normal rater, så er dine rate frames absolut unødvendige for dig. De betyder ingenting. Det er overhovedet ikke vigtigt for dig at vide, om der er rated og om der ikke er rated. Men jeg kan godt lide at have dem klods op i min action bars. Men igen, de er overhovedet ikke vigtige for dig som rater. Og så er jeg sådan rimelig nazi, hvad angår sådan her. Så det skal lige lines rigtigt op. Sådan. De kan godt se hernede. Bum, så kører de. Range check, det vil vi også gerne have på. Vi vil gerne se, om de er i range. Det er ret rart, hvis man sidder og pokker eller lidt andet, hvem er i rated, hvem er ikke er i rated. Det er altså ikke så meget at sige til den, faktisk. Igen, powers. Er det nødvendigt at vide, hvor meget mana vores healer har? Ja, hvis du tank som DPS, unødvendigt. Men igen, man kan slå det til, hvis man har lyst. Debuffs. Det vil man også gerne nogle gange på. Især i Legion. Fordi der ikke længere er range indicator, sådan ting, som du godt tænke dig at se, hvilket navn der kommer debuffs på blandt andet. Så den vil gerne slå til. Og der skal man så lige have placeret dem rigtigt. Så, rate 40 frames. Den er herovre. Det er også en ret ligegyldigt. Det er ikke særlig tit, man har 40 mand i et raid. Arena frames, boss frames, er også meget rart, for eksempel på en boss som Iskar, at man bare lige kan klikke herude. Jeg skal lige slå dem herfra. Har vi gjort det? Yes. Så er vi sådan set kommet godt igennem 11 UI. Igen så er der sådan noget som main tank og så videre. Er det nødvendigt at have? Nej. Det er det ikke. Vehicle C-frame. Ja, det kan man vel godt have. Kan man sætte, hvor man har lyst til. GM-ticket, også bare sådan lidt. Kan man sætte, hvor man har lyst. Player buffs. Skal vi nok lige have gjort et eller andet ved. Buffs and debuffs. Buffs. Igen, hvor vigtigt er det for dig at kende dine buffs? Ikke specielt vigtigt. Gør dem små. Det er totalt underordnet. Der er ikke noget, der hedder buffs længere, så det er endnu mere ligegyldigt. Clear debuffs, det kommer vi også til. Eller dem kan jeg egentlig... Altså man kan enten enable dem, eller disable dem, eller hvad man gerne vil. Jeg har dem enabled, fordi at de debuffs, jeg skal bruge, dem har jeg i weak hours. Og igen, det er lidt mere en smagsag, hvis man godt kan lide at have dem heroppe, jamen, så værsgo. Men igen, du skal flytte dine øjne fra midten, det vil sige, at hver gang du har debuffs, skal du kigge op ved siden af din minimap, og ja, det tager tid fra dig. Du kan selvfølgelig også sætte dem andre steder, men hvis du sætter dem andre steder på din skærm, så er det sådan lidt underordnet, og fordi igen, så kan du lave en weak hours af det.
datatekst. Det er det her. Så kan man sætte sådan noget her til, og det er for eksempel derfor, jeg har fjernet Atlas Loot og alt sådan noget der. Small Pal Minimap button inside. Der kan vi ikke sætte noget, der gider ikke sætte noget. Bottom right, der sætter vi weak hours. Bum. Står den der? Nej, hvad skal vi sætte der? Igen, det er også optional. Fuldstændig. Hvad man har lyst til. Fuck det, vi sætter weak hours. Minimap right. Hvad er det? Ah. Det er så der, jeg gerne har haft weak hours, men der sætter vi LV. Time. Og så kan man jo lige slå hit PM. Kom. Atlas Loot. Kom. Gold. Så kan man sætte gold her på toppen. Jeg har 468 guld. Bare lige sådan for at brætte. Durability. Og så er det styr på den. Og det er faktisk sådan lige for langt op, det her. Bum. Det er jo uiget. Smart, ikke? Der er nogle spørgsmål til nogle ting. Hov. Det der, det gider det ikke have. Sådan. Der er nogen andre spørgsmål til det. Ingen spørgsmål. Nu spørg. Ja, I må godt. Ja, lige præcis. Når du selvfølgelig har... helt nede i bunden af den, det er oppe i General, mener jeg det er. Oppe i General, first page, der er bottom panel for eksempel, og top panel. Ja. Så en anden sådan lille ting, det er for eksempel hernede i chatten. Der kan jeg godt lide, at man gør sådan her. Panel high for eksempel.
Jeg kan godt lige Ariel. Hvorfor kan jeg ikke finde den? Nå, jeg vil gerne have haft baggrunden på det her helt gennemsigtigt. Det kan jeg ikke lige finde ud af, hvorfor jeg gør det. Det er også fuldstændig lige meget. Det er sådan her ud, det kommer til at se ud. Eller sådan mit UI ser ud i hvert fald. Og igen, så får jeg sådan gå tilbage til, hvad jeg sagde til at starte med. Hvad er der vigtigt på min skærm? Det er mine action bars. De er sådan semi-vigtige. Player frames, target frames er også semi-vigtige. Så de har en OK størrelse. Hvis du er healer, havde jeg nok valgt helt at flytte dem. Eller fjerne dem helt, egentlig. Men ja, that's it. Nu vil jeg gå ind og lege lidt med quads. Det er et add-on til castbars. Og jeg vil desværre ikke rode for meget med dem, fordi at jeg har været en idiot og jeg kan selvfølgelig gøre sådan her. Og nej. Det er et add-on, jeg rigtig godt kan lide, faktisk. Og som jeg nok kan se, så har den player castbar, target castbar, focus castbar og pet castbar. Og igen, hvad er der vigtigt for mig som warrior? Ikke noget, udover mit target. Så den her player er sådan set fuldstændig lige meget. Det er bare igen sætte dem op. Kan man sætte lige i midten af det hele. Men targets, det kan vi godt lide at have. Og det er igen, som jeg nævnte før, hvorfor Frederik, hvorfor har du ikke castbar på dit target frame? Jo, det er fordi, vi bruger den her. Og så igen, for tingene til at ligne hinanden. Lad være med at gøre dine øjne mere forvirret, end de er. Der er nok at se på.
ikke fjerne ikoner. Der. Men ja, den sætter jeg over min character, som I nok kan se. Fordi når jeg har target på en spiller, eller en boss for den sags skyld, så står den lige der, hvor jeg har min øjne. Og det er jo midten af den skærm. Så lige her, der kommer jeg altid til at se, at bossen kaster barrage. Okay, barrage. 2, 1, bum, slut. Ikke? Så derfor har jeg den her. Du kan også have den under din character, eller hvor du gerne vil have den. Det er sådan igen lidt op til dig selv. Men ja, jeg kan godt lide at have den her. Den anden er fokus. Lad os sige, at man havde brug for det. Det synes jeg ikke rigtigt, at man har. Men hvis man godt kan lide det, så skal man selvfølgelig også gøre det. Få det til at passe med, hvad du allerede har der. Sådan der. Så er quad sat op. Super dejligt, super nemt, og fungerer sindssygt godt. Som I kan se, så fungerer det. Der går nok lige, vi skal lige gøre sådan her. Der. Bum. Det er ud. Hvis jeg havde på min mage, der er det her meget mindre. Jeg kommer også til at vise jer min mage UI, inden jeg begynder på min week hours. Men det er sådan set sådan her. Jeg godt kan lide, at det er et UI i LUI er sat op. Der er selvfølgelig en masse ting her under LUI, som du kan lege med undervejs, som det passer en. Sidder og trykker til og fra, og så du kan ikke trykke noget forkert. Du kan, altså hvis jeg fjerner den her use target scale, okay, jeg kan bare sætte den til igen, så har man ikke gjort noget dumt og forkert. Så ja, that's it. Jeg tror til gengæld, jeg lige er kommet til at... Nej. Yes, det er det. Nu logger jeg lige ind på min mage, så kan I se, hvordan at week hours, I kan se, jeg har slettet alle mine week hours på min warrior, udover nogle få af dem. Dem jeg har her, jeg forklarer jer, der kommer ind på min mage. Igen, stil spørgsmål, hvis der er et eller andet. Ja. Dem kopierer du. Der er højst sandsynligt en Lua inde på selve der hvor der er blevet linket til. Men simpelthen så når du går ind i WeGow, som du kan se her, så er noget import. Så trykker du simpelthen bare der, og så copy-paster du simpelthen bare ind og trykker done. Ja. Men som I kan se herinde på min mage, der har jeg nogle... der kan jeg også se, hvordan mit UI ser ud herinde. Så har jeg en lidt fornemmelse af, hvor små de tingene de er. I kan se, at jeg har lavet på Nexen bare for eksempel, de er nærmest ikke eksisterende. Men det jeg har gjort herinde på min mage, som jeg også gerne vil komme ind til at gøre på min warrior, det er, at tingene skal centreres. Hvis jeg har min defensive abilities til at stå over i venstre side af min skærm herover, og jeg har min offensive abilities til at stå herover, jeg har healing week også til at stå heroppe, og
debuffs i HFC til at stå hernede i bunden af min skærm, så kommer de nøglen til at flyve rundt over det hele tiden. Og det gør, at du kommer til at miss mechanics, basically. Og det er et hard fact, at hvis du skal flytte dine øjne for meget, jamen så glipper du ting. Du kan heller ikke sidde og skrive på mobiltelefon, hvis du kører i bil, uden at være usikker på, hvor du kører hen. Præcis det samme i in-game. Måske ikke i samme størrelsesgrad, vel, men det er sådan, det er. Som I kan se, så har jeg mine abilities her. Dem jeg bruger. Jeg har Rune of Power. Rune of Power, når jeg står i den, når den er oppe, og Rune of Power på CD, Fire Blast, Cinderstorm og så videre. Alt hvad jeg overhovedet har af ting, har jeg til at stå her, som er vigtigt for mig her i min rotation. Under den har jeg Icy Flows, det er så jeg kan løbe og cast. Crit Trinket, den ryger, fordi den sidder der, det er fordi den bare ryger væk i Legion. Lige snart Legion er released på mandag aften kl. 24, så sletter den, når vi går over. Og så er det godt, at jeg faktisk lige logget ind. Det skal jeg lige have kigget på. Mine debuffs. De sidder der. Det vil sige, at alle former for debuffs, alt hvad der overhovedet findes i HC, af ting og sager, der påvirker mig, de er lige her. Og igen er de centreret omkring mine øjne. Der hvor jeg altid har mit blik. Nu når jeg ikke spiller på min Warrior længere, som er min tidligere main, men på min mage, så er det ikke mig selv, der popper ringen for det meste af tiden. Så nogle gange så kan jeg godt glippe, når cooldown'et er, og jeg kommer også til at glippe, at ringen bliver poppet. Så derfor har jeg en lidt større weak over, at der sidder lige smasken på mig, på når ringen den er oppe. Og der igen, der er mit fokus, så nu kan jeg se, at ringen er oppe. Fint nok, jeg popper alle mine cooldowns og smadrer løs. Bloodlust, Reap har jeg heroppe i toppen af min skærm, fordi at vi har nogle fantastiske tanks på raid 1, som ikke kan finde ud af at kalde Reap ud. Så når Reap det bliver kastet, så bliver jeg nødt til at komme ud med Reap. Og så står den lige her. Hernede der har jeg alle healing cooldowns igen. Det behøver man ikke at have, hvis man er raider, men som raid leader kan jeg godt lide at se, popper Rasmus sin cooldowns rigtigt, popper Toffipunk sin cooldowns rigtigt, popper Mike sin cooldowns rigtigt, osv. Men en anden ting, at de også godt kan være gode til, det er, hvis du for eksempel har i gamle dage siger jeg, før pre-patchen, og Warrior for eksempel havde Die by the Sword, jamen er det så nødvendigt, at jeg popper Die by the Sword, hvis Dan han har poppet Devotion Hour? Nej, så er det ikke vigtigt for mig at poppe Die by the Sword, fordi jeg allerede har en 20-30% damage reduction oven på mig allerede, så det vil sige, at jeg kan gemme min Die by the Sword til senere, og derfor kan jeg godt lide at have dem hernede. Jeg ved godt nok, hvornår tingene skal poppes og så videre, men de er rare nok at kigge på alligevel. Jeg har til venstre på mig, lige over mit player frame, som I godt skal se, så har jeg normalt ingenting visende på min skærm overhovedet. Lige snart jeg går i combat, så ser jeg ting. Men som igen, alt er centreret omkring min skærm. Alt det der er vigtigt. Nu vil jeg lige prøve at vise hvordan det ser ud i combat, og så bliver det sådan nogenlunde også det, der kommer til at ske på min Warrior. Nu skal jeg lige have flyttet dem herned igen, fordi det er sådan, det ser ud i combat. Nu praler vi lige lidt, fordi at det er nice. Sådan her ser mit UE ud i combat. Og som I kan se, alt er centreret. Sagt mange gange, men det er vigtigt. Jeg behøver ikke at flytte mine øjne specielt meget for at se, hvornår min combustion er klar igen, hvornår min ice block klar igen, hvor mange cast har jeg tilbage på Icy Flows, hvornår er mit Cinderstorm klar igen, osv. osv. Alt er hurtigt at finde ud af, og jeg skal ikke flytte mine øjne for det. Jeg skal ikke kigge ned på min action bars, for at finde ud af, hvor lang tid er der tilbage, før ringen er oppe igen. Det behøver jeg ikke, det behøver jeg ikke kigge på min action bars, fordi jeg har det lige her. Jeg har alt, der er vigtigt, lige omkring mig. Super. Nu vil vi gerne ind og lave nogle weak hours. Jeg har slet alle mine weak hours på min Warrior, så vi kommer til at lave en masse af dem, som er vigtige for mig, og der kan I selvfølgelig følge med undervejs.
Der er en, der requester i min chat. Jeg har 19 viewers. Det er første gang, jeg nogensinde har været over 10 viewers. Om der er en rygepause, inden vi begynder på week hours. Og det kan vi da godt holde. Nå, okay. Nå, men så fuck det. Men lad os begynde at lave det week hours så. Basics. Hvad er vigtigt? Hvad vil jeg gerne have tracket? I min rotation. I min rotation som warrior. Hvad er vigtigt i min rotation som warrior? En af de ting, der er rigtig vigtige for mig, det er, at jeg altid ved, hvor meget rage jeg har. Så det er det første, og det er faktisk, og det er der, jeg vil bygge mit fundament ud fra, det er min rage bar. Og der vil jeg gerne have en progress bar. Så det vil sige, at I går ind og skriver /VA, eller hvis I er smarte, som jeg har gjort, som jeg viste jer, det er heroppe under mappet, der er der week hours. Så kan man bare trykke der hver gang, i stedet for at skrive det. Det er meget sejt, det er meget sjovt. Men så laver vi op i new, progress bar. Det er forkert. Sorry, glem det. Glem hvad jeg sagde. Vi bruger den nye from template. From template i toppen. Bang. Progress bar. From template, den er simpelthen genialt lavet. At den læser hvilken character du spiller på. Hvis du er mage, hvis du er warrior, warlock, hvilket spec som warlock du spiller, så kan den simpelthen gå den simpelthen ind og ser simpelthen under icons cooldowns. Hvad er alle dine cooldowns? Og så laver den faktisk week-hour'en for dig. Så det eneste du skal efter det er at modificere størrelsen på den. Sæt den, at den kun skal vises i combat. Alt sådan noget fis der. Det er alle de små fine detaljer, man kan gå ind og lege med bagefter. Men from template laver simpelthen week-hour'en for dig. Men jeg vil gerne have en progress bar med min rage. Resources, det er rage. Bum, så kommer den simpelthen op lige der. Bum. Så kan man så sige, Frederik, hvor stor skal den være? Jamen, det ved jeg ikke. Det er sådan set op til dig selv. Jeg kan godt lide, igen at det er Arial. Jeg hader alle de der klamme ting, man kan se på. Rage, gider vi have et navn? Ved vi godt, at det er rage? Ja, det ved vi godt. Left text, fuck det. Right text, det kan vi egentlig godt lide. Vi kan godt lide det Arial. Upti. Størrelse, yes. Hvor stor skal den være? Og så skal tingene jo være lige. Dringer og piger. Og så kan man enten, Rasmus han bruger en, eller Viserion han bruger en lineal, ved jeg. Nu kan jeg så ikke se, om jeg bruger en lineal eller ej, men jeg bruger bare det her. Så kan, bum. Den er sgu så lige som den kan blive. Og den skal kun vises i combat. Som I kan se, så tracker den mit rage. Det der, det havde jeg glemt. Det skal fuck af.
Det er Hourboss. Så skriver Hajo til mig, hvad skal du bruge en lineal til, når du har koordinater på hele skærmen med anker i midten? Ja, det er fordi, at når du sidder på din weak hours, så er det sgu lidt svært for dig at se, hvor de lige skal sidde hen. Så er det meget nemmere bare lige gøre sådan her. Bum. Og mål. Whoopty whoopty. Job's done. Men ja. Så er vi fri for at glo på alt det lort der. Skal vi se, om det er blevet rigtigt nu. Der er den der. Så kan man se debuffsene hernede. Så kan man selv vælge, om man gerne vil have det over til venstre eller til højre. Jeg kan godt lide at have til højre igen, fordi det er ikke så nødvendigt for mig at vide, hvornår min fældbøn løber ud på mit target. Det er sådan lidt underordnet. Men ja, back to weak hours. Men som I kan se, rage bar. Super dejligt. Det næste, der er vigtigt som warrior, det er, at jeg skal ramme alle min bloodthirst. Så vi går ind igen under From Template, som laver alt for dig. Icon. Default. Så kan du så bestemme, hvilken størrelse det skal være. Og det skal være cooldowns, bloodthirst og bum. Så er den simpelthen bare lavet. Så kan I gå herinde under trigger, så kan I gå ind og se cooldown progress spell. Der har man en hel række, men igen, From Template laver det for dig, så det er ikke så vigtigt for dig at vide, hvad der står herinde, fordi igen, det laver alt for dig. Jeg kan godt lide, at tingene er ret små. Så laver vi dem 30-30, fordi jeg ikke spiller på min warrior, så er det meget længere, så jeg har sværere ved at glemme, hvor tingene sidder, og hvornår jeg skal poppe hvilke forskellige ting, end når jeg spiller på en mage. Jeg er helt enig med dig, Rasmus, der skal sgu ikke hættes på linealer. Linealer er en genial ting. Jeg kan godt lide igen, at tingene er centreret. Så jeg kan godt lide, at vi sætter tingene. Okay. Okay. Og sådan her kan man sådan set gøre med alle weak der. Alt hvad du finder vigtigt for dig. Som I kan se, når jeg så går på den her motherfucker herovre, så skal man lige sætte det der ind. Det gør vi lige bag. Som I kan se, sætter ned. 3, 2, 1. Klar igen. Det er super dejligt. Så har man altid styr på, hvornår ens bloodthirst er klar igen. Og så er spørgsmålet så lige, hvorfor den ikke er... Det forstår jeg ikke lige, hvorfor Møge også de gør. Det er lidt tilt. Så jeg husker rigtigt, så er det noget med Omnisis, jeg gør.
Men igen, som I kan se, så er Bloodthirst, det er kun cooldownet på den. Jeg kunne egentlig også godt tænke mig en, når den var klar. Og det er her, From Template ikke kan hjælpe dig, så vidt jeg ved, i hvert fald. Fordi den kun kan track dine cooldowns, og debuffs og buffs osv. Så der går vi ind og laver en manuelt. Så det vi gør, det er, at vi trykker på icon. Kommer der en ny op her, så til Bloodthirst, den kalder vi Bloodthirst Ready. Bum, så sidder den der. Går vi ind under Trigger. Heroppe. Det er, så går vi ned under Type. Det er ikke en aura. En aura, det er et andet ord for buff. Så i stedet for går vi ned i status. Og så går vi ned under der, hvor der står status, og vælger Action Usable. Og så skriver vi bare ID'et på det, eller navnet, det bestemmer man selv. Elvjøj er bare så dejlig, at den altid viser ID'et, så der er ikke noget tvivl omkring, hvor det er henne. Igen, lav den samme størrelse. Cooldowner, den kan vi godt lide, den er lidt gennemsigtig, så vi ved at det er et cooldown. Så ser det sådan her ud. Lige om lidt. Så skriver Hio, i stedet for Action Usable, brug cooldown progress, og i bunden kan du vælge Not on cooldown. Det gør, at det viser sig, selvom du for eksempel ikke er i ranged. Og så jeg så kan sige, jamen hvorfor skulle jeg kunne trykke på den, hvis jeg ikke er i ranged af bossen? Som I kan se, tæller den. Super skønt. Altid holde styr på det. Og så over igen, er det meget vigtigt at ramme stort set alle lige på cooldowner. Fordi at en raged er kun op i x antal sekunder, det er godt op i 4 sekunder nu, så det er ekstra vigtigt for dig at ramme alle sammen. Det næste, der er vigtigt for mig, det er Raging Blow. Og igen, så kommer vi til at gøre sådan med alle cooldownsene. Så det kommer til at tage lidt tid. Så det gider jeg faktisk ikke at gøre så meget ud af. Udover at det kan man selv sidde og lege med, når det kommer dertil. Men igen, sæt dem, så de er centreret omkring, hvor du skal bruge dem. Ja, Rasmus, det gør du op i NEL-UI, op i General, og så i den første tab, hvis man kan kalde det, der står der bottom panel, top panel blandt andet. Yes, perfekt. Men igen, sæt dem, hvor der er behov for dem. Det vil sige lige skallen på dig. Det er der, du skal se dem, ikke alle mulige andre steder. Og så kan man gøre med alle sammen. Og det er basically det. Man kan altid blive meget, meget dygtig til weak hours. Man kan altid lave fuldstændig vanvittige weak hours og alt muligt sindssygt. Men det, der er vigtigt, Raging Blow, Bloodthirst, hvis du er mage, så er det Fireball, eller så er det Combustion. Alle de små ting der, de skal stå der. Og det er de basale ting, og det kan du gøre på den måde her. Igen, jeg har nogle vanvittige weak hours på min mage, der tracker mit ignite damage per tick, som Hio har lavet. Jeg tracker mit crit, jeg tracker alt muligt andet shit, som er for shits and giggles, som er unødvendigt for den normale raider. Så ja, sæt dig ned, brug nogle tid på at lave de weak hours, der er nødvendige for jer. I kender jo så jeres class, I kender hvilke cooldowns, der er vigtige at bruge som for jeres class. Få dem op på jeres skærm. Lad være med at bruge, eller jeg vil ikke sige lad være med at bruge jeres action bars til det.
Men igen, hvis I bruger jeres action bars til sådan nogle ting, til at kigge ned på dem, så fjerner I jeres øjne fra jeres fokus i midten af jeres skærm, hvilket i min optik er dumt. Igen fordi, at du kommer til at misse mechanics. Du kommer simpelthen til at gå glip af ting. Det er også derfor, at du har alle debuffs her. Du har raids, du har party frames, du har... jeg kan ikke sige det nok gange. Du har alt omkring midten. Det er så vigtigt. Selvfølgelig kan det være en smagssag, hvordan du gør tingene. Men det er en hard fact. I starten på min warrior, der brugte jeg faktisk min action bar som weaker over. Det vil sige, at de action bars, eller nogle af de action bars, jeg har hernede nu, de sad heroppe, i stedet for weaker hours. Så lavede jeg dem for eksempel, at der var 6 tal på hver række, og så i 2 rækker, og så sætter dem heroppe. Og så har jeg præcis samme ting. Det gør det samme, bortset fra, at jeg hader at kigge på mine action bars, når jeg ikke er i combat. Og når de står i midten af min skærm, så er jeg simpelthen ved at tilte over det. Så derfor laver jeg weak hours, der kun bliver vist i combat. Det er der. Der er for eksempel for at tage det du spurgte om, der er det der hedder en group her. Der kan jeg for eksempel skrive overall warrior. Det vil sige, at det er alle de weak hours, jeg har til min warrior. Og det man så gør ved det, det er, at man trykker som Bloodthirst Ready, så trykker man på den her lille pil, gule pil, og så trykker man ned i Overall Warrior. Og det gør man med alle dem, som man gerne vil have dernede. Og når man så trykker ind på dem, så er der sådan en lille drop-down menu, hvor de alle sammen de er i. Det vil sige, at hvis jeg gerne vil flytte på dem, så kan jeg bare trykke på den Overall Warrior, og så kan jeg flytte alle weak hours rundt på min skærm, hvor der jeg har lyst til at have dem. Som jeg også for eksempel ser her. Jeg scroller lige ned og finder dem som min mage. Fire Mage for 2. Der har jeg alle mine weak hours som i Fire Mages. Men det er sådan det ser ud. Og den anden det er en dynamic group, som I kan se heroppe på dem jeg kalder for alle weak hours. Det der alle med debuffs de sidder. Det er en dynamic group. Det en dynamic group den gør, det er at den, som I kan se, så er der sindssygt mange cooldown, eller sindssygt mange weak hours. Og hvis man nu skulle kigge helt ud af højre side for at finde ud af, at man har laserbeam på sig på Iskar, det ville jo være ret nederen. Så derfor det er en dynamic group, den gør, den tager alle de weak hours, du sætter dig ind, og så tager den fra den position, du har som den første, og så bygger den så ud af. Så det vil sige, hvis du har alle weak hours i hele OFC, eller alle debuffs i hele OFC på én gang, så har du en lang række. Hvis du kun har 2, så starter den her, og så bygger den ellers ud af, jo flere debuffs du har. Så jeg vil sige, at du har typisk kun et debuff på dig ad gangen, så den vil altid sidde lige her. Og det vil den gøre med alle debuffs der overhovedet er. Det er en dynamic group, og den kan du lave præcis på samme måde, som du laver en gruppe, ved at trykke på dynamic group, og trykke tingene derinde i. Simpelt. Så det er sådan set lidt omkring det med weak hours. Igen, brug from template. Det er det bedste, dem der har lavet weak hours nogensinde har gjort for deres add-on. Det er genialt, fordi den kan alt. Den gør alt for dig. Den tracker dine buffs. For eksempel, jeg vil også gerne track en rage. En rage er sindssygt vigtigt for mig som warrior. Hvis jeg glipper for meget uptime på min rage, jamen så er det lost damage, og det vil man helst ikke have. Så den laver vi igen synlig. Sætter vi op ved siden af min character. Laver den lidt gennemsigtig. Fordi igen, jeg gider ikke glo på for mange ting. Sådan der. Så tracker jeg med din rage, og det gør jeg også, altså det gør jeg via from template. Bum, icon, default, vælger hvad jeg gerne vil have, buffs, debuffs, cooldowns, PvP talents, resources, men den har det hele. I got it all.
Men det er, at nogen, der har nogle weak hours, eller nogle spørgsmål til weak hours, for det er nok det sværeste ved alt det her, det er weak hours. Ja, ja. Skal jeg lige huske, hvilken af dem det er, der er cooldown på. Du kan gå herind under trigger, altså selvfølgelig, du vælger selvfølgelig den weak hour, du gerne vil kigge på. Gå ind under trigger, og så skriver du remaining time, eller trykker på det, der hedder remaining time hernede. Og så kan du skrive, at den kun skal vises, når der er 2 sekunder tilbage. Og bare så 2. Og så enter, og så kører den derfra. Hvad mener du? Altså, hvad tænker du? Altså dem her nede, for eksempel min ring, øh, det er bare selve weak hours, der tracker det. Øh, ja. Men det, altså, den gør ikke noget. Altså, det betyder ikke noget. Det er ikke noget, jeg sådan har rørt ved. Ja, ja, det der remaining time, som jeg tror, det var Luna, der lige spurgte mig. Det er fordi, nogle af dem bliver tracket via OpenICC. Det er et andet add-on, så et ekstra add-on, jeg også har. Som tracker cooldown, som du kan sidde og ændre. Du kan sidde og ændre på manuelt, hvordan tingene skal se ud. Men igen, så kan man sidde og gøre med alle sine weaker hours. En efter en. Det er noget, der tager tid, og det er noget, der tager lang tid. Men det er worth it. Så det vil jeg ikke gå så meget videre ind på lige nu. Nu vil jeg bare lige sidde og lave dem her, så I kan se. En anden ting egentlig, når jeg lige tænker over det, det er, at når I sidder og laver dem manuelt, når I ikke bruger form template, så gider jeg jo ikke at have dem. Jeg gider ikke have min warrior weaker hours, når jeg logger ind på min mage. Så det man kan sætte den til, det er, at man kan gøre her under load.
Så kan man sætte den i combat, det kan jeg godt lide, at man kun kan se, når jeg er i combat. Player class, jeg fluebinder den, sætter den til min warrior. Jeg ved, at jeg ikke kommer til at spille andet end Fury på min warrior, så jeg kan spille, eller hvis man nu skulle spille andet, hvis man nu også spiller Protection for eksempel, så kan man trykke på Talent Specialization og sætte den på kun til Fury, så viser den sig kun, når jeg er i min Specialization Fury, hvilket kan være meget rart. Ja. Er der flere af dig, så lige kan jeg gå igennem. Mogget. Det er også et rigtig godt add-on. Der er rigtig mange, som ikke kan finde ud af, hvad et ordentligt transmog det er. Det laver vi højst sandsynligt også et workshop til på et tidspunkt. Men lad os nu se. Delete. Men ellers er der egentlig ikke så meget at røre ved. Quartz har jeg vist jer. Elvio har jeg vist jer. Week Hours har jeg vist jer. Det næste, det er det eneste, der mangler, det er details. Details er fucking guden. Altså, jeg har fundet ud af, at details, altså, jamen det kan alt, details. Det er SCADA og recount på steroider. Altså, det er så genialt. Den kan compare, hvis der er 3 mages på raidholdet, jamen så kan jeg compare alle 3 mages mod hinanden instantly. Hvis jeg ved, at Superpower jeg kan se, at han har lavet 50k mere DPS, end jeg har. Hvorfor har han lavet 50k mere DPS, end jeg har? Hvad er der sket? Hvor er det gået galt hen? Hvad laver han mere damage med mig end? Det kan man simpelthen gøre ved at trykke på sit navn. Og hvis der nu var andre, så ville der stå sådan en compare-knap, og så kunne man compare med de andre. Men igen, utroligt nemt at se, hvad er det, jeg har lavet meget damage med. Jeg kan se mit Raging Blow. Hvad er mit average hit damage med mit Raging Blow? Hvor mange hits har jeg fået afsted med for eksempel min Bloodthirst? Jeg ved, at fighten har været 2 minutter lang, så skal jeg have x antal casts med min Bloodthirst. Så i stedet for at jeg skal gå ind og være en total logsnørd og gå ind og læse i logsene, hvor mange casts jeg har haft, så kan jeg gøre det i løbet af 10 sekunder og tjekke det ind på mine details, hvor mange casts af Bloodthirst har jeg fået at sidde på de her 2 minutter i forhold til hvor mange jeg skulle. Så det er sindssygt genialt. Igen er det totalt optional, hvordan du godt kan lide at have tingene. Som jeg nok kan se, så er mit totalt gennemsigtigt. Det kan overhovedet ikke ses normalt, når jeg er ude af combat. Men lige snart jeg kommer i combat, skal jeg lige lave sådan en testbar, så bum, så kommer de op. Så har jeg min damage her, og igen sidder det lidt off, fordi at de er på min warrior. Jeg har ikke lige lavet profiles, fordi because reasons. Så det er sådan her, de sidder på min mage. Men som I kan se, så har jeg damage her, jeg har healing her. Og igen har jeg ikke for meget på det. Jeg har hvor mange millioner damage folk de laver, jeg har hvor mange k-damage de laver. Det er det, der er vigtigt for mig. Det er ikke vigtigt, hvor mange procent de laver damage. Det er ikke vigtigt for alt muligt andet lort. I princippet kunne det her, at DPS-meter er totalt ligegyldigt. Egentlig. Altså det er totalt underordnet. Især healing-meter. Især hvis du healer, medmindre at du sidder efter progress og er på farm, så er healing-meter totalt underordnet. Fordi som healer er det eneste job, du har, er at gøre dit job. Det er ikke at ligge højt, og det er ikke at ligge nummer 1 på healing, det er at gøre dit job rigtigt. Pop din cooldowns, når de skal poppes, og hvis du er for eksempel gammel palla-healer, jamen så er du, altså før pre-patch, jamen så er du en spot-healer, det vil sige, at du skal heal de targets, som kommer low, og det er du rigtig dygtig til at gøre hurtigt. Så er det jo lige meget, hvem der ligger højest på meteret. Fuldstændig. Så som healer, fjern healing-meteret, medmindre I selvfølgelig godt kan lide at se på tal, og det kan vi alle sammen jo, men i princippet er det underordnet. Details kan alle mulige fede ting, og den kan update i stedet SCADA mener jeg updater hvert sekund, eller sådan noget i den stil, hvor details skal sættes ned til at opdatere hver 0,0 eller 0,05 sekund. Det vil altså sige, at den updater noget hurtigere end SCADA, så det vil sige, at du får den korrekte damage, hvilket også er meget sjovt, men også lidt ligegyldigt. Og igen, skins, spars og så videre, leg med det. Det gjorde jeg selv, da jeg lærte det. Det er helt op til jer selv, hvordan man gerne vil have det. Men igen, lad være med at... Jeg har set nogle gange, at på nogle UIs, at DPS-meter og sådan nogle ting, det fylder fandme 15% af jeres skærm. Hvis ikke mere. Stop det.
Det er lige meget. Sæt det et lille sødt sted, ligesom jeg har gjort her, hvor der er intet af betydning. I kigger aldrig herned, og det fylder ikke på jeres skærm. Jeg har det endda gennemsigtigt, så det ikke optager mine øjne. Ja. Jo mindre I kan have rundt omkring, jo bedre. Så fokuser på midten. DBM, det er rigtigt. Jeg bruger ikke Bigwix, så jeg der bruger Bigwix. Sådan for jer. DBM, Deadly Boss Mods, det er et rimelig essential ting at have i sit arsenal, når man skal raid. Nu laver jeg lige sådan en lille test, så kan I se, hvordan det ser ud. Som raid leader igen, kan jeg godt lide at have tingene meget centreret omkring mig, så jeg kan se alt, hvad der sker med det samme. Det her, det er kommende cast for bossen. Det her, det er, hvad den skal til at cast om 5 sekunder. Og så når jeg selvfølgelig, når den så castet, så får jeg den lige over min karakter. Plus jeg får en week over. Og igen er det noget, man kan sidde og lege med. Men igen er det sindssygt vigtigt for din måde at handle mechanics på, at du kan se, hvornår der kommer ting og sager ind i hovedet på dig. Så det vil sige, at i hvert fald den her del af den, at I kan se, at nu er der op til, altså nu om 10 sekunder, så caster bossen med Barrage, hvis vi er på Iron Reaver. Jamen sæt det et sted tæt på jeres character, ligesom jeres weak hours, ligesom alt andet, centreret omkring midten af jeres skærm. Fordi så kan I selv have løje med det. Det er ikke altid, især ikke under progress, at bossen eller jeres raid leader kan sige, at om 10 sekunder bliver der kastet Barrage, men det kan I se selv. Så hvis han glipper og kalder ud, jamen så kan I selv se, at I skal være opmærksom på Barrage om 10 sekunder, om 5 sekunder, om 3, 2, 1. Det kan I altså ikke, hvis den sidder alle mulige fucked up steder, hvor I alligevel ikke lægger mærke til det. Men igen, bare sætte op til jer selv. Hvordan vil I gerne have jeres bars? Hvordan vil I gerne have ting, der bliver kaldt ud fra DBM? Jeg kan fx godt lide, at når der er noget, der påvirker mig, f.eks. set default sound for special warnings with notes containing your name. Det vil sige, hvis der sker et eller andet, f.eks. hvis jeg nu har chains på Archimon, så bliver mit navn nævnt i DBM, og så er der en speciel lyd, den laver, når det sker. Kun når det sker, når der er noget, der container mit navn i. Og det er for mit vedkommende Kasulgade marked. You are marked. Okay, så sker der et eller andet med mig, ikke? Set default sound for a very important special warning. Destruction. Også ret åbenlyst, hvad der skal til at ske. Ja. Set default sound for a runaway special warning. Run away little girl, run away. Brug tid på at sætte de her ting, små ting op, fordi I sidder alligevel og bruger DBM, så kan man sgu lige så godt bruge tiden på at sætte det ordentligt op, så du har specialiseret dig i, jamen, hvad er der skal ske, når de her forskellige ting bliver kaldt ud, i stedet for at der bare bliver kaldt en random ud, og du sidder bare og tænker, hvad er det, jeg skal gøre nu, hvorfor laver den her lortelyd, fordi så i princippet kunne du lige så godt fjerne lydene, så er det fuldstændig lige meget for dig at have dem. Du kan også fjerne lydene, hvis det hjælper dig. Jeg kan godt lide, at de er der, netop igen, fordi at jeg har sat dem specifikt til forskellige ting. Så jeg ved, når han siger run away little girl, jamen så er det sgu fordi, jeg skal rende væk. Eller you are marked, jamen så er det sgu fordi, at der er et eller andet på mig, som jeg skal være opmærksom på. Igen, brug tiden på at sætte det op. Brug tiden på at lytte. Hvad er rart for mig at høre på? Det hele handler om, at I aldrig nogensinde må blive forvirret. Hvis I bliver forvirret, så går det galt. Hvis jeg får LVI, fucker min keybind så op? Nej. Ikke nødvendigvis. Du kan bare fjerne keybinds i dit LVI, sådan noget fast. Og LVI har også sådan en fantastisk egenskab, at du kan sætte keybind mode på, og så kan du bare trykke på den, og så kan du bare, så står den op der, og så kan du bare sætte keybinds, som du vil have dem. For eksempel, nu kan jeg lige se, at jeg har F hernede. Lad os nu lige unplug den, og så kan jeg se, at der er ikke nogen binds. Jamen jeg vil gerne have F på den knap. Så trykker jeg og holder bare musen henover og trykker på F. Bum. Og så når jeg er færdig med at sætte alle de keybinds, jeg gerne vil have, så trykker jeg bare save. Og så er det igen. Så er jeg fri for at skulle herind og trykke på keybinds og finde de rigtige ting. Så kan LVI bare gøre det for mig på den måde. Keybind mode. Tryk. Musen over. Og så tryk på de binds, du gerne vil have, og tryk save. Bum. Men ja,
Det var DBM. Er der andre, der har et eller andet, de gerne vil spørge om? Jeg ved, at Rasmus kan hjælpe med healing UI. Jeg tror, jeg har nogenlunde magen til Rasmus' healing UI, så det kan jeg lige vise jer. Det her er sådan Rasmus' healing UI fuldstændig magen til. Fuldstændig magen til Rasmus faktisk. Han har hjulpet mig med at lave, så bare skrevet præcis, hvad Rasmus han har sagt, jeg skulle skrive. Så det er sådan set nogenlunde sådan her, Rasmus' UI ser ud. Det er præcis de samme tools, der er blevet brugt. Selve hvordan den ser ud, er måske anderledes igen. Det er jo op til den individuelle. Men det er sådan her, mit healing UI ser ud. Jeg har ikke nogen raid frames på min druide heller, hvis jeg er i et raid, netop fordi, at jeg bruger voodoo. Så normalt så vil min raid frames sidde hernede, og det vil jo bare være dobbelt op på lort. Så hvorfor have dobbelt op på lort? Vi vil kun have én gang lort, og den sidder i midten af skærmen. Fuck, jeg hader ting, der sidder i midten af skærmen. Især når det er så stort. Eller jeg elsker ting, der sidder i midten af skærmen, men når det er så stort, så hader jeg det. Men ja, hvis I gerne vil have en god snak omkring healing UI, så snak med Rasmus. Og så kan I se her igen, jeg har næsten lige lavet min druide, da jeg købte lige den for ikke så lang tid siden, så week over og sådan nogle ting, jeg er ikke rigtig leget så meget med. Det kommer til at lege meget med Legion, da det skal være min alt, så der kan ikke hjælpe så meget lige pt. Men som I kan se, når jeg lige laver en test her med week hours op, som I kan se, så har jeg igen centreret tingene omkring midten. Alle de vigtige healing cooldown, de sidder over mine raid frames, fordi at jeg har altid mine øjne på mine raid frames. Så det mest optimale sted at kigge er lige over for min week hours. Hvis nu sad heroppe, så skulle jeg til at flytte mine øjne for meget. Nu kan jeg bare lige flytte mine øjne lige op over raid frames, og bang, så sidder min week hours der. Er der nogen, der har nogle spørgsmål? Fordi så er jeg faktisk ved at være der, hvor jeg vil sige, at det er slut og brudt og finale, og ikke mere for i dag. No? Jamen så vil jeg sige tak, fordi at folk de gad at være med. Jeg håber, at det har sat nogle tanker i gang ved mange af jeres UI's, eller hvordan I skal lave jeres UI's. Og hvis der er nogle spørgsmål, så igen, stil dem. Skriv til mig. Hvis der er nogle week hours, jeg er svært ved at lave, skriv til mig. Det gælder også jer Redditor, der er med. Jeg ved, at nogle af jeres UI's, så vil jeg sige, sejler max. Brug lidt ekstra tid på at sætte det op. Det er benefitter jeg i sidste ende. Som I kan se her på min mage, der er lagt kærlighed og tid i det. Så brug tiden på det. Det er fornuftigt. Men ja, tak for i aften. Filmen, jeg kommer nok til at gå ret hurtigt igennem nogle ting, men filmen bliver lagt op på en eller anden måde. Hvordan den lige bliver lagt op endnu, det ved jeg ikke helt, fordi jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det. Men den kommer, og den kommer på Facebook.
regner jeg i hvert fald stærkt med. Altså så kommer det ind på min stream. Det finder jeg ud af. Jeg laver en opdatering på et eller andet tidspunkt. Men tak for i aften. Og så kan I bare mute mig, fordi jeg lukker min stream ned nu, og så bum og lum og færdig.